Velkommen tilbage, venner. Vi er i Koh Samui. Det er så dejligt. Vi har booket en lille villa, sådan en bungalow-villa, lige ved siden af en strand. Og nu skal vi hen og have nogle scootere, vi skal have noget at spise, og så tager vi muligvis på stranden senere. Det sted, som vi har booket, det er ikke sådan helt nyt, men det har en vanvittig lokation. Altså, vi har måske sådan 10 meter ud til stranden, og når man sover, så kan man også høre bølgerne om natten. Stranden, den er meget god. Den ser meget fin ud. Vi har de der 2 scootere, som står nede. De er kæmpe store, mand. De har alt for meget kraft. Jeg er fandme bange for at køre på sådan en, fordi du skal næsten ikke røre den, så flyver den afsted. Det her det er Senat, og min det er den her bagved. Hvad siger vi? Stabil. Den er meget stærk, så vi skal lige passe lidt på med, hvordan vi kører. Vi er kommet her til noget for Thai food. Vi skal bare have noget fried rice med kylling, og Amar skal have noget pad krapao, altså det der vi har spist tidligere videoer med æg. Smager det godt, eller hvad? Fuck, hun har lagt meget chili i, mand. Smager stabil, men det er stærkt, mand. Ja. Thank you. Jeg har fået en til portion. Det er perfekt. Så vil vi prøve en agurk, eller hvad? Nå, vi skal op i noget, der hedder Sky Point View Bar, whatever. Det er i hvert fald sådan en udsigt op i bjerget. Vi skal lige køre lidt derhen. Jeg tror, det er 20 minutter. Og så er der sådan en udsigt over hele Koh Samui. Og så får vi også lige en drink deroppe. Fordi, why not? Det skal man bare. Guys, se det her sted. Oh my god. Vi har lige kørt den bedste tur på motorcykel. Altså, det var palmer, det var vandfald, det var de fedeste ting. Frugttræer og så videre og så videre. Det er så vanvittigt en udsigt. Ja. Man kan slet ikke forestille sig, hvordan det ser ud på kamera. Nej, det er meget vildt virkelig. Der er i hvert fald en café lige her ved siden af, som vi skal på nu her. Foregår noget der? Der er zipline derovre. Dernede af. Hvad var der i dag? Coffee. You have coffee? De mennesker, som vi sidder med, er helt væk. Vi sidder sammen med 2 fra Sydafrika, en italiener og en fra Canada. Og de sidder bare og snakker om at tage stoffer og svampe, og jeg ved ikke hvad, de her mennesker, de er fra en helt anden planet af. Nå, så situationen er sådan, at tidligere så skulle vi dreje ved et kryds. Amar han kunne ikke helt stå med motorcyklen, som han skulle. Og derfor var der en kvinde, der drejede og ramte hans udstødningsrør, hvor det blev lidt ridset. Det er teknisk set ikke kvindens skyld, fordi vi skal jo holde på venstre side, for det er jo hele omvendt her. Det var bare en dum fejl, men altså, jeg vil gætte på, at han nok kommer til at tage 500 eller 1000 baht for mit depositum, hvilket er cirka 200 til 100 kroner. Det lyder godt. Jeg er på W Beach. Vi har lige set et skilt, hvor der står, at man skal passe på sådan noget som koraller og de der jellyfish, som er pisse giftige. Så vi er lidt bange for at gå ud i vandet, fordi vi ved ikke, hvad der er under havets overflade. Ja. Så vi er sådan lidt bekymret for at træde på et eller andet. Det er sådan meget varmere end det, som man kender fra Europa. Det eneste, jeg er bare bekymret for, det er at træde på et eller andet pisse giftigt. Og så er der Senat. Chiller bare. Senat, han tør ikke at gå ud i vandet. Fordi han er bange for, at der er noget under havets overflade. Amar han er bange for, at der falder en kokos ned på hans hoved, fordi han dør af det. Man kan dø af det, det er rigtigt nok. Hvis så træet er højt nok, så dør man af det. Vi havde lige et problem. En incident? Ja, et incident. Altså det var ikke vores problem, men det var fordi her, altså selve bænkene, det er sådan offentligt, og man kan bare bruge caféen heroppe lige ved siden af. Og så er der sådan nogle lænestol her ved siden af til stranden. Det tilhører sådan et hotel her lige ved siden af. Det er kun til gæsterne fra hotellet. Så var der 2 gæster, en mand og en kvinde lige før, der prøvede at lægge sig. Og han blev så bedt om at forlade, fordi han ikke måtte ligge der, fordi han ikke er gæst. Præcis. Og så var det, at gad ikke, og han blev sur på ham, tjeneren, bad ham om, at han skulle forlade. Så siger Amar til ham, han skal sådan lade være med at skabe problemer. Ja, så begynder at diskutere med ham. Og så bliver han sygt sur på Amar og siger sådan der, om han vil have problemer, og hvad hans problem er, og hvis han gerne vil have et problem, så skal han nok få et problem. Og han kommer også fra det land, som er meget kontroversielt lige nu, så... Man kan selv gætte det. Og tjeneren han kom også ned til os efterfølgende og sagde sådan tak, fordi vi var på hans side og sådan noget. Og han endte faktisk med at give mig en vand gratis. Og så sagde han bare, at hvis han havde fri fra arbejde, og han var udenfor, så havde han smadret ham. Men altså... jeg filmede det faktisk. Der hvor jeg filmede, der ved palmerne, der var der en mand og en kvinde, der gik sammen. Ham manden, som man ser tidligere i klippet, det var ham, som jeg kom op og skændes med. Vi skal nu ud til Fisherman Village, hvor vi skal have noget aftensmad at spise. Ja, det er sådan et stort aftenmarked, man har her på Koh Samui. Nå, Jeanette, han har lige købt sig en lille mangoes. Det smager vanvittigt.
Vi har købt det hos nogen fra Myanmar, og Omar han kunne et par ord fra Myanmar, så... Eller deres sprog, jeg ved ikke hvad det er. Det er bare sådan tak og så farvel. Det bliver mega glade, når man bare kan sådan et par ord fra deres sprog af. Men ja, mangoer generelt i Danmark er ikke i nærheden af dem i Thailand. De er virkelig gode. Det smelter bare i munden. Det er helt vildt. Det er godt, men... Det er ikke ligesom en dansk burger. Altså, den er ikke bedre end Joey's for eksempel. Ja. I Danmark får du vanvittigt gode burger, så det er bare en decent burger, altså når man er på ferie. Ja. Og det er også bare lækkert at prøve noget nyt. Ja. Man kan ikke finde en eneste skraldespand, så nu skal jeg gå rundt med sådan en kokos på størrelse med mit hoved. Så sidder vi herude. Det var så det for i dag. Nyder livet. Vi bor nemlig lige herhenne. Så har vi den her udsigt ved stranden her. Og de har bølger, som vi også kan høre, mens vi sover. Det er dejligt. Godmorgen venner. I dag så skal vi i jungletur her. Vi er lige på vej hen til afhentningsstedet. Vi aner egentlig ikke, hvad det rigtigt er, vi skal lave. Men jeg tænker nok, det skal blive hygge, hvis det tager 6 timer. Nå guys, så er vi kommet. De har bare sagt, at vi har en time til at lige at gå lidt rundt, inden vi skal lave noget. Nu skal vi lige se, hvad der er på den her. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Prøv lige at overveje, hvor højt det der er. Hvilket? Ja, det der træ der. Ja, det er vildt. Vi skal også se et vandfald nu her. Namwang Waterfall. Der er kokosnødder op. Where do we pay? Der er en fugl oppe i træerne, der laver en eller anden lyd. Måske det er flere fugle, jeg ved det ikke. Og det er bare sådan en konstant lyd. Så hun laver vores kokos derhenne. Jeg tror, det er vandfaldet. Det er ikke grimt vandfald. Nej, der er ikke noget vand. Men okay, whatever. Vi skal lige over på den anden side herover. Prøv at se de her træer. Sådan, what the fuck? Altså ser det ikke mindre ud end den, der er i Afrika? Men er det ikke sådan mere grå i Danmark? Det er sådan mere grå i det. Ja, i zoologisk have. Her er det sådan ret, jeg ved det ikke, sorte. Hvis nogen har spillet Far Cry, og Mar har nævnt det lige. Hvis nogen har spillet Far Cry, så vil I genkende den her, fordi det ser sådan der ud i Far Cry. Helt ens. Jeg tror også, de har det der, man kan sidde på den. Ja. Nå, Sanat, han skal nu fodre en elefant. Kom nu. Bye bye. Mig og Sanat, vi er kommet op på toppen af bjerget, når du får det kamera. Vi er oppe på toppen af bjerget nu. Nu skal vi spise noget mad. Det var en crazy tur. Vi sad jo oppe på den her. Not finish. Not finish. Nå, okay. Den er ikke moden endnu. Venner, hvis det her det ikke er 1 million kroner værd, så ved jeg ikke. Altså, kom nu, mand. Vi spiser lige nu med en udsigt, hvor vi kan se hele Koh Samui. Og vi har fået meget Og så en lækker pool mad. lige her, vi kan bade i efter. Ja, og vi har fået fried rice med kylling og grøntsager. Ja, Og så det er egentlig okay. Hvis du falder igennem, jeg redder dig ikke.
toppen af toppen. Altså jeg tror det er toppen. Er det ikke toppen? Jo. Vi er i hvert fald på det højeste punkt i Koh Samui. Buddha-statuen er bag os. Nå, vi skal blive over til telefonen, fordi kameraet er død nu. Vi sad lige snakket om, at det er sikkert flere 100 år gammelt, fordi det er mega gamle sådan nogle statuer. Jeg kan bare se her. Og trapperne er også helt vildt stejle, og det føles også bare gammelt. Ja. Men det er meget pænt. Det er mega flot herude. Ja. Prøv at se, hvor store de her blade de er. Altså, Kæmpe. min hånd den er jo 8 gange større. Der er også nogle her mega gamle huse. Tror du, vi må ind i dem? Okay, jeg er meget allerede inde i den. Jeg ser. Tror du, nogen har boet her før? Det kan godt være. Måske sådan nogle munke eller noget. Ja. Hvor tror du, vi må være heroppe? Lad os gå ned, lad os gå. Nå, så er det sammen med ham og jeg, det er lokale en, der arbejder herude. Og han fortæller os om, at durianfrugterne, altså de der lugter, hvis man spiser dem, og så drikker alkohol efter, eller før, det er lige meget, så sker der åbenbart et eller andet i maven, og så dør man. Så crazy. Godt vi i det mindste fik det at vide. Vi har valgt at sætte os igen op på bilen, men nu skal vi ned, og det er en crazy vej ned. Ja. Og folk de har fået vandpistoler. Så Ja. jeg ved ikke om du kan. Så man kan se, så har folk fået vandpistoler, så de sprøjter bare. Sidste kom i hende, så giver noget vand. Amana lige. Alligevel. Sådan der. Så er vi lige stedet af. Det var 10 ud af 10 det hele. Virkelig en god anbefaling. Altså wow. Vi vil tage en tur på scooter, og nu tager vi en omgang billiard. Skal se hvem der er bedst. Det her er et afgørende skud. Der står 2-2. Hvis han får den i, så er han vinderen ud af 5 sæt. Fuck, man. GG. Nå, vi er ude at spise lige nu, og vi spiser Panang curry igen. Fordi det smager simpelthen så godt. Så Sanat han bestiller også en portion til sig selv. Ja. Det mærkelige her ved kyllingerne, det er, at de stadigvæk har sådan nogle små hår. Jeg ved ikke, ja. Det kan man ikke se. Det er bare sådan overalt på kyllinger, på risen, overalt. Altså sådan, jeg ved slet ikke, om det er fordi, de tilbereder kyllingen selv, eller hvad fuck de gør. Ja, de har sikkert slagtet den, og så har de ikke lige orket og plukke det over. Ja, altså, det må være lidt sygt. Han er blevet fuldstændig brændt, for det at se. Hans skulder og den anden, og så også i nakken. Man kan bare se, der hvor han har haft sin tanktop på. Jeg husker ikke sidst, jeg er blevet så brændt, så jeg ved ikke, om det er solen her noget, der er anderledes. Det er skørt. Vi skal prøve thailandske bananer. Den er på størrelse med en halvdel i hånden. Så... Og så var det lille med. Er de anderledes? En lille smule. Men det er svært at kende forskel. Det er næsten det samme. Det smager på sim. Det ser jo helt ens ud. Men same shit. Den er god, altså de er gode her, de er friske. Ja. Vi skal spise en mangostin nu. De smager så, folk kan lige se, hvordan de ser ud. Ja. Som vi tidligere har fortalt, man hiver det bare ud, men man spiser ikke det røde rundt om, kun det hvide. Ja. Det er noget, der røver. Det er så godt. Det smager så godt. Det er den bedste. Den der. De smager så godt. Hvis nogen tager til Thailand, eller generelt ned til Sydøstasien, så skal de prøve det her. Det er den bedste frugt uden tvivl. Yes. Altså vi har købt noget pomelo. Det er sådan noget sweet pomelo, det er derfor den er rød. Er det ikke normalt gul? Eller orange? Jeg ved det faktisk Det tror jeg det er, men... Prøv, det virker mega let. Det smager næsten ligesom... Og som blodappelsin Det smager ligesom en deko, men det gør den ikke. Den er faktisk okay sød og bitter samtidig. Så... Nu skal
skal vi prøve pandekager igen. Sidste gang prøvede vi det i Muslim food. Nu prøver vi endnu en gang. Det smager bare sådan okay. Men deres pandekager er også mærkelige. Det er ikke de der typiske runde nogen, som man får, når man er på ferie. Det er sådan små crispy. Det er som om det er brød. Det er som om det er bare sådan noget brød, man lige har sat i restauranten, og så... Jeg ved det ikke. Så vi har lige bestilt en dudum. En king kebab. Lige igennem. Jeg har bestilt den største størrelse, man kan købe. Og med extra chicken. Kan I tro på, at det er bare ligesom en hånd? Sådan, er det crazy, hvor små ting egentlig er hernede? I Danmark, hvis du har bestilt en extra large, du har fået en på størrelse med dit ben. Taste test. Please ikke sige den er midt. Den er fin nok, men det er jo ikke kylling kebab. Det er bare kylling. Er det ikke kebab eller hvad? Nej, det er bare kylling. Fuck. Nå, vi kommer lige med en nærmere sådan review efter. Den er okay. Den er fin nok, fordi at der er godt med sovs i, og kylling er okay, men det er pisse irriterende, fordi der er masser af icebergsalat i. Prøv at se det der. Nå, vi sad jo også lige snakket om, at sådan salat hernede er pis. Altså sådan, du kan ikke få noget salat i en restaurant, eller bare i noget mad. Det smager ikke godt, det er så dårligt. De kan ikke finde ud af at lave europæisk mad. Det bliver ikke så meget bedre end det her. Godmorgen venner, endnu en dag. Vejret er vanvittigt udenfor. Vi skal lige over og aflevere på scooter, og så skal vi lige se, hvad der kommer til at ske på grund af Amars ris på scooteren. Om det tager noget fra hans depositum, og hvor meget det egentlig bliver. Vi er blevet helt solbrændte, som I nok så i går, og solen den er så stærk i dag. Hvad siger I? Jeg håber ikke, de tager hele mit depositum, mand. Fordi folk her kan godt finde på at sige, den her plastikskærm, som har fået en risse, at der skal ryge sådan 600 kroner, hvor det måske kun koster en 100 kroner seddel at fix. Så jeg satser på, at han er ordentlig, og han ikke prøver at skamme os, så tager den bare derfra. Vi har lige afleveret scooterne, der skete ikke en skid. Altså, de tog bare imod dem og gav os pengene tilbage og sagde, det var det. Altså, det eneste han gjorde, det var, at han satte bare nøglen i tænden, og så han bare, hvor meget benzin der var. Tjekkede bare lige, om der var nogle ridser og sådan noget, og så sagde han ikke noget, men altså, jeg tror ikke helt, han har tjekket det der plastik endnu. Men jeg valgte ikke at sige noget, fordi at det gik så stærkt. Så jeg fik bare alle pengene retur igen, heldigvis, mand. Aldrig set et banantræ før. Griner. Det er de der små bananer, men stadigvæk. Sygt. Det er lige ved siden af vores hjem, faktisk. Shit, der er mange, mand. Ja. Så har vi fået min chicken parmesan wrap med fried rice med kylling. Og meget har taget 2 portioner med fried rice med kylling. Fried rice. Vil du lige prøve? Jeg skal lige prøve min fried rice. Det er varmt. Det smager fint. Det var det. Ja, det er meget okay. Det er sådan chicken parmesan. Nu skal vi til noget, der hedder Samui Exotic Park. Det er sådan en lille zoologisk have, hvor de har nogle dyr, der går rundt. Der er en sjov ting om det her sted. Det er et meget hated sted på sociale medier. De har noget særligt hængende på deres væg, hvilket er det der. Oh my god, det er bare fuglederkopper. Jeg ved, om vi kan se den. Lige der. Der. Og her. Shit. Så Messi. Den er kun bag dig. Der er sådan en lille abe her. Jeg tror, det her det er en af de vilde, fordi de alle sammen er fri derhenne. Så det er ikke, jeg tror ikke, det er dyrplageri. Jeg tror bare, det er den her, der er noget med. De sidder fast. Der er en ged. Og der er en abe, vi kan ikke komme igennem. Den kigger på mig. Den er klar på et eller andet. Vaskebjørn også her. En python. Holy shit, den er stor. Hvad er det? Jeg kan ikke se det. Oh shit. Spis den. Hop på mig. Ja. Kom hen. Jeg kan ikke komme ud. Hovsa. Vi sidder lige og får en drink heroppe med en mega flot udsigt. Jeg har taget sådan en coconut cucumber drink. Og man har taget sådan en lychee, hedder det. Så har han fået sådan nogle... Hvad er det overhovedet? Det er lychee, det der, tror jeg. Vil du prøve? Skal jeg prøve en, så kan du prøve den efter? Ja, så fortæl mig først, om den er god. Den er faktisk fucking god.
Det smager faktisk ret godt. Ja. What the fuck? Det smager sådan... Det smager tropisk. Det er stærkt. Runde 2. Og Maren har bestilt sådan en pineapple drink. Og jeg har bestilt sådan en mango drink. Det er næsten det samme. Meget bedre. Den er god. Okay venner, vi har købt noget durian. Prøv lige at lugte til det. Her det stinker meget. Og Maren vil virkelig gerne have, at vi prøver det. Så han har fået mig over til lige at give det et forsøg. At det lugter så meget, det kan umuligt smage godt. Så vi prøver det bare lige en gang, fordi at det er... Alle i Thailand spiser det. Det er sådan nærmest deres nationale frugt, eller hvad fanden det er. Ja. Så vi prøver en durian, og så ser vi det. Jeg starter med at tage en. Fuck, jeg har ikke engang lyst til at spise det her. Fuck, hvor er det klamt. Prøv. Hold kæft. Prøv. Tag et ordentligt stykke, ligesom Du har jeg bare gjorde. spyttet det ud. Nå, jamen, jeg kunne ikke spise det. Ja, sådan, lige præcis sådan et der. Så lad mig bare prøve det her. Okay. På det. Fuck, det er klamt. Er vi enige om det smager sådan af sved og løg. Det smager faktisk af løg. Af løg og sved. Ja, det er rigtigt nok. Føj, hvor er det klamt. Vi har lige sat os på en lokal restaurant. Det er en masse mad. Så nu skal vi lige se, hvor godt det er. Okay, det ser faktisk ret godt ud. Det er bare fried rice med kylling. Der er lidt bare. Tjekker. Det er ligesom tidligere. Og så en portion pad thai. I kender den efterhånden. Så det er bare nogle peanuts, noget, og det er nok ikke lige så godt som nede i byen. Faktisk rigtig godt. Klokken er nu 6:15, og vi skal hjem af nu. Så vi pakker lige det sidste, og så dørfer vi. Så skal vi bare huske at nå vores færge, og så tager vi flyet hjem.